Så er der lidt dejlige billeder fra et af de smukkeste steder i Europa, hvis man spørger mig, Georges du Fedon i Sydfrankrig. Når jeg sejler her på floden, så er det jo nærmest at bilde folk noget ind at sige, at jeg faktisk har arbejdet her i en måned. Jeg hedder Kjeld Broksø og har skrevet 7 romaner, og jeg er i gang med nummer 8. Og det bliver en skidespændende historie, skal jeg sige det selv. Kan jeg se nu, hvor jeg har skrevet en rigtig god bid af det. Kort fortalt, så er det en love story, det er jeg ikke rigtig forventet med at skrive. Ikke i hvert fald nogle af mine andre 7 bøger. Men her handler det om en russisk pige, der hedder Svetlana, som har haft en meget kort affære en snes år tilbage med en dansk fyr, der hedder Henrik, der nu arbejder i Udenrigsministeriet. I alle de år, der er gået, har de egentlig ikke haft kontakt, men pludselig kontakter hun Henrik igen, og han er ved at falde ned af stolen, fordi hvad har det nu med noget at gøre? Han er gift og børn og alt det der. Men Svetlana er blevet medlem af den russiske opposition, og har af omveje, man kan læse i bogen, fået adgang til nogle tophemmelige informationer om den russiske hær og dens beslutningsproces og strategier, hvilket jo er guf for Vesten at få fat i. Og derfor kontakter hun Henrik som en af de få personer i Vesten, eller måske den eneste, som hun faktisk stoler på. Og så tager handlingen selvfølgelig fart og bevæger sig over både Finland og til Egypten, hvor der er et stort russisk mindretal, men også mange ferierende, hvor de kan se sig tossede, som de vil, uden restriktioner. Det samme i Libanon, hvor der er store russiske investeringer i gas, så der foregår også noget af handlingen. Og vi kommer en tur til Estland, som jeg selv skal besøge igen i september for at skrive de sidste kapitler. Og formentlig her i starten af 24, så er der en ny bog. Jeg håber, at du gider at læse med. Jeg synes selv, det bliver skidespændende. Så stay tuned, og I hører sikkert mere til den her lille sag. Og imens kan I jo lige nyde det sidste syn af Georges du Fedon. Jeg skal hjem efter en måned. Jeg arbejder nede hele maj. Det er selvfølgelig lidt svært at påstå, når man ser de her omgivelser, men jeg har fået sådan lidt gatskriveophold i et lille byhus i Provence, i en lille by, der hedder Fox-en-Fuchs. Og det bliver svært at tage afsted, men jeg savner også familie og venner, og glæder mig også til at komme hjem og skrive bogen færdig. Ha' det godt så længe. Hej.